Er klar? Tak. Skal vi tage i gang? Det er et rigtig sejt eventyr, du får i dag. Det handler om en dreng, der klatrer op ad en bønnestage. I Jack og bønnestagen. Der var engang en dreng, der hed Jack, der boede hos sin mor. Og så en dag, så sagde moren, hey, vi har brug for nogle andre ting. Kan du ikke lige sælge den her ko? Har vi nogle ko? Vi har en gravko. Så skulle han sælge gravkoen for at få nogle penge. Og så sagde Jack, okay, det kan jeg godt. Så gik han ud for at sælge den. Men så i stedet for, så kom han tilbage med en bønne. Og sagde, her, det er en magisk bønne, jeg fik fra gravkoen. Og det var moren sur over, så hun kastede bønnen langt væk. Nej, pisser, det gider jeg ikke have. Og så var de sure på hinanden, og så lidt til at sove. Men så om natten, så voksede en kæmpemæssig bønnestage op. Og det blev verdens største plante i hele verden. Og så da de vågnede, så wow, sejt der voksede sådan meget op. Så var den alligevel magisk, hvad sagde jeg, mor. Og så klatrede Jack op af bønnestagen. Og klatrede op. Og så kom han op til en anden verden, hvor der var en stor kæmpe, der lå og sov. Og Jack han var bange for at vække den, men så lige pludselig så han, at der var en masse guld. Åh, fedt, det tager jeg, sagde Jack. Og så klatrede han ned af bønnestagen igen med alt guldet. Og så gav han det til sin mor, og sagde, mor, jeg har guld. Og så sagde moren, åh, det var fedt nok. Så næste dag, så klatrede Jack op igen, fordi han kunne være, der var nogle flere ting deroppe. Så han klatrede, og så kom han op igen, hvor kæmpen stadigvæk lå og sov. Og så sagde, og så så han så, at der var en gås. Og den der gås, den lægget guldæg hver dag. Så kom der guld ud af numsen på den. Så tog han den med. Så tog han guldgåsen med ned. Og så gav han til sin mor. Her mor, den kan lægge guldæg. Og så var moren glad for den. Så. Og så tredje dagen, så gik han derop en gang til. Hov, nu venter bønnestagen. Så gik han op af bønnestagen en gang til. Og så han klatrede op. Og så kom han op. Og så var der en guldharpe, der kunne spille helt af sig selv. Og det var just verdens smukkeste musik. Og så tænkte jeg, den er fed, den tager jeg med. Og så da han tog den, så vågnede kæmpen, fordi der ikke var noget musik. Og så var han bare sur. Åh, nu kommer jeg efter dig. Og så skyndte Jack og klatrede sig ned, og den store kæmpe klatrede efter. Og så råbte han ned til sin mor. Mor, skynd dig til at bønnestagen over, når jeg kommer ned. Så hun hentede en sav. Og lige da Jack kom ned, så knippede hun, eller så sagde hun bønnestagen over, den væltede. Og kæmpen faldt ned. Helt opfra, og så døde den. Og så havde de en masse guldting, og så levede de lykkeligt til deres dages ende. Ja. Sådan. Hej alle sammen!